Og jeg får lade se derude. Nej, ja, blå himmel. Det er ligesom rytterne skal på, ikke? Ja. Det er nice. Det er lige noget tørvejr nu. Som showet, det gik. Ej, hvor er det tørvejr. Hvad? Prøv lige at se, jeg tror, jeg siger. Nå, det Når man valgfart hertil, fra den fineste ad til den laveste grøn. Ærende min at byde alle velkommen hertil. Jeg kan lige se mig selv uden telefon. Jeg er den fuldrende barn, Langerbas, og det siges om mig, at jeg engang snakker om selv, snakker om så fuld, at hele Frankrig lå druse i 4 dage derpå. Min ærefulde opgave her i dag er at dømme Film mig bare det hele, så kan de se det bagefter. Og med det, lad mig præsentere det første videre. Videre Johan Bastarde! Under et slag herind på et nonnekloster og voldtog 27 nonner uden at stige sin hest og før abbedissens hoved ramte jorden. Men dette er løgn og latin. Jeg var der selv. Jeg var 49. Johan Bastarde! Og her giver han fede og ægte mænd. Værn godt om jeres kvinder. Kvinder, den lykkelige! Gang på gang har jeg set denne. Hvad er den sidste år? Et hjerte hos en kvinde, blot for at nyde hendes bryst. Og det Så er den godt nok på gang bagefter. alt for at få varmen hos en skøn jomfru. Nydelig, hvad for noget? Hey, Johan! Min kænder har fundet sig hen til den charlatan. William! William, min dreng! Hvem er den tøs? Kan du dem hende? Hvad? Fire? Jeg ved, Johan, jeg skal nok få kvindevæsken væk. Jo, fjern hende væk med hende, hun er på ingen og ikke plan god nok til min dreng. Selvfølgelig er hun det. Hvad mener du? Mads! Hvad mener du, at din søn er? Hvad mener du, at din søn er? Med dine! Lad os dele vandet! Alle fra det hjørne! I morgen. Og hen efter! Hvad Skal siger du du? tiljuble William lykkelig, så at selvtillid kan nå nye højder! I skal op bue! Der vil være et tilsvarende julekor for ridder Johan, og det skal I gerne kunne overdøve, så det jubel ej vil nå hans små ører. Alle jer! Hvor lang tid? I er nu trælbunden under ridder Johan Bastarden. Jubelen skal være så kraftfuld, at det vil runge i mange år herefter. Det var i går, så var der 3.000 mennesker her. Man kunne blegne stjertens flammer. Før jeg kalder denne dyst begynde, må jeg dog på det kraftfuldeste advare, at når sindet raser og blodet flyder, som iler på fanden så kraftfuldt, at I alle
bliver nødt til at tage på kloster herefter og købe sønsforladelse og bede om tilgivelse. Malfrid! Jeg har allerede fået 10 år, det skal jeg sige det. Min søn, hvad er den israeliens navn er, du har gjort? Er du klar over, hvem det er, du er udfordret? Bare vent til din mor får fat i dig, så er der sgu ikke mange på dig pis mere. Er klar over, at han er udfordret? Johan Bastarden, der er kendt for at være spej, frygtelig, forfærdelig. Han stikker sine venner i ryggen. Han er... Han er ved at få hekse min hest. Han får hekse min hest. Det går du ikke. Kom væk. Han får hekse min hest. Giv mig en lanse. Nej! Selvom han har fået hekset min hest, så tager vi kampen op. Så bare se her, søn. Den drar modig far så. Jeg kan lige høre, hvor filmen jeg har lige set deres ration. Søn, glem alt, hvad jeg har sagt. Dårlige ting om dig. Bare prøv at redde vores familie her. Din hest har nemlig ikke pludselig vand eller noget som helst. Kæft for vores. Læg! Ej.